Så, hejsa folkens, Niklas her, og jeg optager et episode med min dejlige ven, den dejlige dreng. Giv en stor hånd til Victor, og vi skal spille noget gun game. Lad os se om det er, han kan slå mig den her gang, hvilket han aldrig nogensinde har gjort. Så lad os se om han kan gøre det den her gang, mens jeg sidder og optager. Og for helvede. What's up, bitches? Ej, det må man ikke sige. Men til Niklas sagde, må man gerne. Nej, det er det her, jeg siger, der fucker. Godt, det. Skal jeg have en timeout, eller hvad? Nej. Nej, for helvede. Kan du ikke se, at det bare skyder? Nej, seriøst, du døde ikke? Fuck, det fucker. Åh, det er irriterende. Okay, Victor, bare lige så du ved det her. Jeg sletter alle mine gamle videoer på grund af det, der er sagt sådan noget dumt med, som at det er mit kamera, det vender omvendt. Selvom det er det faktisk ikke gjorde, indtil da jeg kiggede på alle de optagelser, jeg lavede, og så viste det sig faktisk, at de ikke... Filmer du lige nu? Ja, jeg filmer lige nu. Headshot. Nej, det var for tæt på mig. Det var også headshot. Det er jo klart, at du er døde. Nå, hvor er du henne? Og ja, jeg kigger på UAV, det er derfor, jeg ved, hvor den er. Nej, hvad? Pis. Motherfucker. Hold din kæft. Nej, jeg var ikke Bitch! klar. Jeg var ikke klar, jeg var over. Okay, det går sgu okay godt for Victor her til at starte med, men det er også på grund af, at jeg er dårlig ved startvåben. Det er refleks, det der. Hold kæft, hvor er det godt lavet. Okay, men Victor, lad os se, om det er, at du kan slå mig og du kan vende over mig for første gang. Nej! Lad os se, om du kan vende over mig for første gang den her gang, så jeg fører med 3 point. Bitch! Ja, hvor langt hvor jeg kunne skyde med den her, var? Okay, ja. Okay, så er det der. Nej, hvad står du derovre? Jeg kan ikke skyde så langt med det her pisvåben. Hader det at spille. Aldrig nogensinde spillet det, okay? Det var altså ret sjovt, du skyder lige ved siden af mig. Okay, skal jeg lige hjælpe dig forbi det her niveau? Nej. Nå, okay. Nej, så begynder den bare at lade. Er det ikke fint? Fuck, det kan jeg godt have set fra din vinkel af. Hvor fanden er du? Du er indenfor. Bitch! Du synes, du var en dør. Hvor fanden er du inde? Når du er indenfor. Nej, hvad fanden? Så, nu er det kraftigt med det store skyts. What the fuck? Nu er det fandme det tunge skyt. Ja, så er det der. Nej! Okay, Victor, skal jeg lige hjælpe dig forbi det der niveau? Nej, hold nu kæft. Kom her. Kan du komme her? Kan du komme her? Okay. Jamen, jeg skal nok skyde dig. Jamen, så skyd mig dog derfra. Nej. Så, nu gider jeg ikke at hjælpe dig nu. Nej, nu mener jeg, nu knife jeg. Fint. Så skyd mig. Nej, jeg knifer ikke, undskyld. Skyd. Sådan der. Så, nu burde det være nemt at komme forbi, fordi nu har du en shotgun, der kan skyde langt. Ja. Headshot. Hold da kæft, mand. Jeg løber lige rundt om hjørnet. Dø. Okay. Sindssygt. Det kan sgu godt siges. Fuck. Kommer du ud som en mand? Sådan der. Victor, jeg tror... Victor, jeg tror altså, du skal til at løbe nu. Nu har jeg min yndlingssniper ballister med iron sights. Jeg tror, du skal til at løbe. Hvor fedt. Hold kæft, hvor er det godt lavet. Fuck, hvor er det godt lavet, mand. Du skulle ikke... Vil du gerne skifte joystick, eller hvad? Du gerne lige skifte joystick? Nej. Nej, noget jeg ikke skyde. Dejlige motherfucker. Jeg er hernede, John. Jeg ved bare lige, om jeg er hernede, John. Du havde 2 sekunder til at reagere. Døj, din fede romerkælling. Nej, jeg glemte, det var dig, Du er faktisk dårligere i den her omgang, Victor. Ja. Så, nu er du død.
Så, sidste våben. Sidste våben. Prøv at se nu. Hallo, Victor, nu vil jeg altså knife dig. Nu vil jeg knife dig, bare for at irritere dig. Nej, jeg var så tæt! Jeg var så tæt på, mand. Så, jeg er bag dig, Victor. Og nu er jeg indenfor. Fik dig. Humiliation. Sådan der, mand. Nu vil jeg være ligesom om der Morg Music. Morg Music. Han laver sådan noget, hvor det er, han bare hele tiden knifer folk, og så bare... Nå jo. Nej! Jeg var så tæt på. Til gengæld så er Morg Music meget bedre end mig. Peter! Ja. Nå, jeg troede ikke, det var maskingevær. Pis. Nå, nu er jeg bag dig. Nej, jeg var så tæt på, Victor. Fuck dig. Klamsvin. Hallo, grund til, at jeg ikke vinder lige nu, det er på grund af... Jeg løb helt normalt, og så skød jeg en vinflaske. Humiliation. Så, nu røg du lige et våben ned. Hvordan har du det med... Nej, jeg knifede for tidligt. Hvordan er du det med? Jeg knifede lidt for tidligt. Pis. Du skal også få den her video, når ikke bliver for lang, så til sidst gider folk jo ikke sidde og se på det her pis, mand. Ja, men det var sgu i 10 minutter. Nej, jeg var så tæt på bare lige på løb rundt om dig. Hvis jeg går op og vinder hele lort, bare fordi du tror, du kunne knife mig hele tiden. Hold kæft, det kunne være griner. Ja, så vinder du bare. Det er faktisk være ret grineren. Kommer du? Nå, sig jeg, bitch! Okay, lad os mødes udenfor. Nej, pis! Humiliation, bitch! Det er godt nok. Humiliation. Lige headshot! Rundt i hovedet, mand! Sådan, man, og det fik vi fandme på optagelse. Shit. Okay, hvis det her game, det var 7,5 minut, så prøv lige at tænke på, at det er, vi ikke engang kan tage et episode til. Lige panden. Ja. Fuck, den stikker bare ud. Okay, men tak fordi I så med alle sammen. Vi ses.